Hej, jeg hedder Lulu. Jeg er inviteret med på vandretur til Lapland sammen med min mands familie. Vi skal være afsted i 11 dage i alt, og er nu kommet til Stockholm, hvor vi skal videre nordpå med nattoget. Bagagen skal på plads, og de sidste fordelinger mellem oppakningerne skal lige justeres. Vi har brugt meget tid på forberedelse, for det er vigtigt ikke at have for meget med. Vi skal gå en hel del, og alt skal bæres på ryggen. Også det skrald, vi producerer. Vi kan jo gå forbi saltolugter og veje vores sække. Med på turen er Niels på 82. Han har tidligere været på vandring i Lapland cirka 23 gange. Og det er muligvis hans sidste tur derop denne her gang. Så er der hans søn Joachim, som jeg er gift med.